Det er nok det mest belastende dokument her. Det skulle være skrevet af hende, der hed, hende jeg havde før, Anne-Marie Rikke. Og de nævner Rasmus Klump temmelig mange gange. Og hvad hedder det, Nordstjerne og så videre. Det der, det som jeg flippede lidt ud over, det var, at de skriver her. Jeg skal lige se, om jeg kan få den her. Jeg tager om Alex og putter ham ind som et lille barn, og kort efter slapper han helt af og stopper med at græde og skrige. Og det er så, enten er det så Rikke eller Anne-Marie, men det der sker forinden, ikke? Da jeg kommer ud på gangen med Alex, snakker jeg stille og roligt til ham og fortæller hele tiden, hvad jeg gør, og så videre, så videre. Og han skriger og slår mig med en knytnæve. Det er altså dem, der kommer ind i lejligheden, der har skrevet det her, ikke? Problemet er bare, at de underskrifter, der er, den jeg viste dig før med hende, der er næsten sådan et, og det her billede, ikke? Det er så skrevet af Susanne Gade. Så et eller andet sted, så